publikum litt varmere I gang til vores første løber herinde på isen. Hun kommer fra Skøjteklub København og blev sidste år, kun 9 år gammel, Danmarks mester I rækken Kaps. Mine damer og herrer, fra Skøjteklub København I sit friprogram, hvor hun jager en lille brumbas. Velkommen I på isen, Isabella Clausen. Ni år gammel, mine damer og herrer.